Men nu er det sådan her, og nu skal tid siden, der var der en konkurrence i, på sejten om, hvem der skulle have en lille smule udligning på kontor. Og der vandt en time jo en pris. Desværre var det ikke en spørgsmål, at den tager imod en af ting. Det skulle jeg aflære, at jeg aldrig fik sammen på sin tag. Ja, ja. Pølsen. Hvis I kan huske den. Nej, ja. Det er ikke noget sådan noget. Og vi er overhovedet ikke super, men vi er stadig They say we are blessed and wonders in time.